Han bliver sur nu. Du lærer det, mand. Han bliver sur. Jab, but not the look. Hold din kæft, Lisa. Okay. Red mig. Jeg skal på generator. Altså, du skal nok blive reddet. Stop nu af, altså. Men det kommer ikke til mig, der kommer til at redde dig. Nå! Hun danser. Hvad fanden laver hun? Ja, min numse! Min numse! Hun slog dig i skulderen. Vent, der bliver proppet ting i min numse. Vent, lad mig. Jeg har what? Døren åben på den anden side, eller? Nej. Der er en nu. Louis! Åbn den. Jeg er slet ikke færdig. Jeg er slet ikke færdig. Hallo. Jeg lægger. Jeg gør også, det gør også. Hjælp mig! Louis. Skal jeg synge hele sangen? Der er det! Finder du kraftigt den generator? Jeg lover, at der er en generator herovre. Hun er her, vent, hun er her. Jeg kan hjælpe. Mit hoved! Hun fik mig i nakke! Er du død, Mikkel? Nej, okay. Nu kan du ramme hendes poison. Du smækkede mig med hovedet, mand! Ja, hun gjorde sådan. Det er så siger du får kniven i numsen. Ja. Kan jeg jo ikke snakke om det? Det ved jeg ikke, så får du en potion i røven. Nej, noget. Ingenting. Skal jeg jo ikke? Johnny Gag! Glas i min ami. Det føles ikke godt. Ja, det Det er en nice feeling. Det føles godt, det går ondt. Det sker min... Nå, men Det gjorde mig!